Ja, så vil jeg prøve lige at bryde den gode stemning. Håber jeg ikke. Jeg kan høre, at der er godt gang i snak rundt med borgerne. Det er jo herligt. Og det er jo ikke en fætter kusinefest, men det er, vi kender jo hinanden. Det vi skal til nu, det er nok også noget af det mest traditionsrige, vi har ved vores topmøde. Nemlig at uddele vores pris. Vores litteraturpris. En pris, som vi i Danmarks Biblioteksforening er meget stolte af og meget glade for at arbejde sammen med Berlingske, Litteraturside, alle folkebiblioteker og Saxo.com. Det er en pris, vores kerneopgave er jo, handler jo om litteratur, så det er en pris, som vi værner meget om og meget glade for. Og prisen er på 100.000 kroner. Det, der er det særlige ved, det er, at det er jo læserne, der har kåret prismodtagerne. Og det mest særlige er måske, at det jeg altid har glædet mig til, og også vil glæde mig til i år, det er at høre de her motivationstale. Og i år igen er det Søren Kasper, som vil fortælle lidt om og langsomt afsløre, hvem det er, der er prismodtageren. Så Søren, du kom herop. Ja, kære tilhører, det er en meget stor fornøjelse for mig nu lige om lidt at skulle fortælle, hvem det så er, der bliver årets modtager af Læsernes Bogpris 2016. Og selvom jeg lige har hørt lidt om, hvad prisen er for noget, så vil jeg godt lige komme med et par detaljer, et par fakta om den. Det er jo, som nævnt, Berlingskes og Danmarks Biblioteksforenings store litteraturpris. Vi har uddelt den hver år siden 2004, og selve udvælgelsen af de 10 forfattere, der bliver nomineret, den finder sted ved, at jeg sender mig ned sammen med nogle gode biblioteksfolk, og så snakker vi sammen og drikker noget kaffe, og så finder vi i god ro og orden ud af, hvilke 10 rigtig, rigtig gode bøger, der skal kunne stemmes om. Vi prøver også altid at vælge bredt. Vi vælger skønlitteratur, lyrik, faglitteratur, en børnebog eller en ungdomsbog, også altid sådan, at vi også i det valg, vi træffer, har en bredde, der ligesom afspejler alt det gode, der sker litterært i Danmark, alt det gode, der er sket litterært i Danmark i det år, der er gået, altså i det her tilfælde i 2015. Og det har en hel masse danskere så gjort igen i år. De har stemt, og vinderen er denne her bog. Den første sten skrevet af Carsten Jensen. Der er mere nu. Her Carsten. Som litteraturredaktør på Berlingske Tidende, eller Berlingske hedder det i dag, læser jeg ret meget, især dansk skønlitteratur. Og man kan jo sige, at mangfoldigheden den er virkelig stor. Der sker kolossalt meget, der udkommer kolossalt mange bøger. Og det kan man jo kun værdsætte, når man også professionelt beskæftiger sig med litteratur og læser en frygtelig masse bøger. Det er så også sådan, at noget af det skiller sig ikke særlig meget ud. Noget glemmer man lige så snart, man er gået i gang med at læse noget nyt. Det er ikke alt, der er bemærkelsesværdigt. Det er faktisk kun, tror jeg godt, jeg kan sige, de færreste nye danske romaner, der er virkelig bemærkelsesværdige. Men din bog, Carsten, den er bemærkelsesværdig på enhver måde. Dels er den første sten jo ikke just sådan nogen lille kort roman. Det er en bog, som man vist godt kan kalde en murstensroman. En hæsblæsende mursten, som vores anmelder skrev i den anmeldelse, hvor han gav romanen 6 stjerner. Den første sten er en roman, som man dykker ned i. Det er en roman, som man lader sig opsluge af. Den er et univers, som man har svært ved at slippe, når man først er i det. Men det er også et univers, som, tror jeg godt, man kan sige, man nogle gange næsten har lyst til at slippe. Simpelthen fordi den fortælling, som du, Carsten, fortæller, den er så forrygende, brutal og godt skrevet. Der er blod på siderne.
Der er lemlæstede kroppe. Der er detaljerede beskrivelser af, hvad der sker, når en krop længere ikke, eller ikke længere bare er en krop, men et offer. Forvandlet, nogle gange til ukendelighed, såret eller dræbt. Et offer for krig, et offer for krigshandlinger, som altså i dette tilfælde i den første stil i Afghanistan, hvor der egentlig kun er meget få formidlende omstændigheder. Der er klimaet, og der er det afsvidende landskab, og der er den der konstante utryghed, den der konstante følelse af at være udsat som et vilkår, både for de mennesker, der bor i Afghanistan, i landet, og for de danske soldater, som Carsten beskriver så intenst, så levende, så nærværende, at man føler, at man lærer dem at kende. Så intenst, så levende, så nærværende, at den smerte, man føler som læser, når nogle af dem, man har læst om, dør en brutal død, den er så meget desto større, så meget desto værre. Der er soldaten Hanna, der skiller sig ud på flere måder, blandt andet ved, at hun er kvinde. Der er en anden kvinde, Sara, en afghansk kvinde, der måske er en kilde til frelsen, men også er en dæmonisk skikkelse. Der er Hannas mandlige kollegaer, der har været sit særpræg, hver sine læksler, hver sin angst. Der er en vis Schrøder, forræderen. Ham for hvem verden og livet er ligesom de computerspil, han var med til at udtænke, inden han drog ud i den virkelig brutale virkelighed. Der er også romanens dansk-afghanske stemme, Petagenten. Ham, hvis skæbne jeg ikke skal afsløre her, fordi det kunne være, at der stadig er nogen her i forsamlingen, der ikke har læst den første stil. Der er hele det her både utrolige og troværdige persongalleri, og det lykkes dig så, Carsten, ikke alene altså at skabe den her persongalleri, men også at fortælle en historie, der nok er netop utrolig, men ikke desto mindre også fremstår troværdig. Det gør den både i dens detaljer, altså i de detaljer, der bunder i dit fænomenale kendskab til krigen, til det militære, til det politiske, til alle de spil, der kører til stederne, til menneskene. Og i den historie, der fortælles, og som nok er utrolig, er der så den her kerne, den her troværdighed, som gør, at man alligevel hele tiden tror på den. Vi kender jo alle sammen til krigen i Afghanistan. Vi kender den i hvert fald mere eller mindre. Vi har ikke kunnet undgå at kende til den. Vi er, om man så at sige, blevet bombet med informationer, billeder, fakta i år efter år. Men noget af det bemærkelsesværdige så ved din roman, Carsten, det er jo, at når man har læst den, så har man ikke følelsen af, at man bare har fået fortalt denne her historie en gang til. Man er kommet tættere på historien. Man har mærket historien. Man har gyst over historien. Man har haft historien meget, meget tæt på, og nogle gange har man haft den så tæt på, at det gjorde ondt. Men det er jo sådan, det er. Det er sådan, det stod i natur. Nogle gange skal det være. Nogle gange skal det gøre rigtig, rigtig ondt. Og det er det, der gør, at vi læser den og fanges af den, og slet ikke kan levere, og slet ikke kan stå. Heller ikke, når det ser allermest sort ud. Den første stil, det har allerede fået en hulens bunke fortjent, fremragende, begejstrede anmeldelser. Nu får romanen så også Læsernes Bogpris 2016, som endnu et udtryk for, at her er noget helt utroligt fremragende på spil. Tillykke.
Jeg vil selvfølgelig starte med at sige en stor tak, som kommer lige fra hjertet, og som er lige så ægte som det smil, jeg stillede op med for et øjeblik siden. Og der er også en masse mennesker, jeg kunne takke på mit forlag, men da nu er her i aften, vil jeg først og fremmest takke min kone, Lis Jensen. Og jeg kan godt forsikre jer for, at uden hende havde den her bog aldrig set sådan ud, og jeg havde aldrig vundet en eneste pris for den. Der burde faktisk stå Lis og Carsten Jensen på forsiden. Og så... Og så vil jeg også godt takke min datter, Laura, som jeg er så heldig at sidde ved siden af i aften, for den eneste kvindelige soldat i romanen. Hun ville ikke have været der uden dig, Laura, og din åbenhed omkring, hvordan det er at være sådan en drengepige i dag, og have lyst til at afprøve sig selv, også indimellem på lidt hårde og ekstreme måder. Jeg har bare øst af din fortrolighed. Så tak til dig. Og så kan jeg jo ikke lade være med at tænke på, at vi lever jo i tider, der bliver mere og mere politisk polariseret ude i verden, og også her i Danmark. Og jeg bliver nomineret både af jer, bibliotekarer, og jeg har mødt en del af jer her de sidste par måneder, hvor jeg har været rundt i landet. Cirka 30 forskellige steder har jeg været inden for de sidste par måneder, og jeg har været utrolig glad for alt den imødekommenhed, jeg har mødt rundt om på landets biblioteker. Og så bliver jeg ovenikøbet nomineret i samarbejde med Berlingske Tidende, og jeg ved jo, at hvis det var den nuværende chefredaktør, så ville min roman have fået 0 stjerner. Og så er der en anmelder, der giver den 6, Jørgen Johansen, og hvis han var her i aften, vil jeg selvfølgelig også takke ham. Men et eller andet sted beviser det jo noget om, at kunst kan, litteratur kan også andet end at polarisere. Nogle gange kan kunsten også samle. Og der har jeg lyst til at fortælle jer en anekdote fra min research til romanen. Jeg var nogle uger i Helmand med de danske soldater. Det var sådan set starten på bogen på researchen, mine første skridt ind i soldaternes verden. Ikke de første skridt ind i Afghanistan, for der havde jeg været før, men ind i det militære liv. Og nu er det sådan, jeg var der som journalist og lidt i det skjulte som forfatter. Og nu er det sådan, at hæren er en ret lukket institution, og af tradition bryder man sig ikke om journalister. Så jeg havde nogle gange den oplevelse, når jeg sad i kantinen, at jeg sad ret alene. Og med den her særlige lejlighed, hvor jeg kom til at sidde ved et bord, hvor der sad 2 officerer, der havde en meget engageret diskussion med hinanden om kunst, og de var kendere, de vidste virkelig, hvad de talte om. Først gik de igennem Lars von Triers film, som de havde set alle sammen, og de nåede så frem til en enstemmig konklusion af Lars von Triers film, det var noget lort. Og derefter tog de fat på en kendt maler, Per Kirkeby, og gennemgik også hans karriere, som de også kendte, og de nåede frem til en konklusion, som mindede lidt om den første, det var noget lort. Og så kunne jeg godt høre, at der var et fællestræk ved de 2 konklusioner, det var fordi både Lars von Trier og Per Kirkeby i deres øjne var venstreorienteret. Og jeg var kommet til at sidde ved siden af den yngste af dem, som var 2,10 meter høj, og havde en skulderbredde sådan her. Og på et tidspunkt bliver han jo opmærksom på min eksistens, vender sig om og kigger ned på mig, og der var langt ned. Og så siger han med en stemme, der er tyk af nedladenhed, og hvad laver du så her? Og så skete der en mærkelig forandring med mig, fordi jeg mistede min normale stemme. Og pludselig sad der inde i munden på mig en lille mus med halsbetændelse. Og den her lille mus vidste godt, at alle de svar, der nu ville komme, det var de forkerte svar. Så musen sagde, jeg er journalist. Og så spørger den her enorme, dystre mand, han havde også et tæt, nærmest talibaner-agtigt fuldskæg, så spørger han, og hvem skriver du så for?
Og musen svarer, information. Og så siger han, eller nej, så siger han ikke noget, men jeg føler sig, jeg på en eller anden måde må hævde mig. Så jeg siger, men jeg skriver også for en norsk avis og en svensk avis. Og så siger han, nå, skriver du så også på norsk og svensk? Og jeg siger, nej, de oversætter. Og han siger, åh ja, det lærer de her vel ikke på journalisthøjskolen. Og nu var jeg altså cirka dobbelt så gammel som ham. Så jeg synes, det her var en helt utålig konversation. Men musen i mig sagde ikke noget. Så gik der et par dage, og jeg sad igen i kantinen alene. Og han kommer ind og får øjeblikkeligt øje på mig på tværs af hele det relativt store rum og stiler direkte hen mod mig. Og jeg tænker, åh nej, nu skal jeg igen ydmyges, og igen kan jeg ikke finde ud af, hvad jeg skal sige til gengæld, eller jeg tør nærmest ikke. Og så stopper han ganske rigtigt ud for mig, han tårner sig op over bordet med sin kolossale krop, og så siger han, er det dig, der er Carsten Jensen? Og nu skal jeg være helt ærlig, min instinktive reaktion var at sige, nej, jeg hedder Olsen. Men så synes jeg alligevel, at det var for slapt. Så jeg nikkede og sagde et meget spagfærdigt ja. Og så sagde han, hvorfor sagde du ikke det med det samme? Du er min yndlingsforfatter. Og så løb han over i sit telt og kom tilbage med et eksemplar af Vilde Druknede. Den tunge første udgave, som vejer 1,5 kilo, jeg har selv vejet den, den havde han taget med helt til Helmand. Og så sagde han, vil du ikke skrive en dedikation? Og jeg sagde, hvad hedder du? Og han hed Henrik. Og nu afslører jeg så min opportunisme, for jeg skrev til min gode ven Henrik. Og det var en selvopfyldende profeti, for jeg kunne nærmest ikke slippe af med Henrik. Han fulgte mig overalt, og jeg kunne stille ham alle de spørgsmål, jeg havde lyst til, og han svarede åbent og ærligt. Og se, det er en historie om kunstens magt. Og derfor er jeg en af de og nu er det jo et dilemma, hvis man ligesom er trådt ud på den offentlige scene, som først kritiker og så senere ret hårdnakket modstander af krigen i Afghanistan, og så skriver man pludselig en roman. For så er der mange, der tænker, jamen det er jo bare et endeløst langt debatoplæg. Og der er altså en vigtig forskel på en roman og et debatoplæg. Der er ikke bare det, at det kan tage højst en dag måske, hvis man er i opland og skrive en kronik eller en hårdslået polemisk artikel, mens det derimod tog mig 5 år at skrive Vilde Druknede. Så hvis det også var et debatoplæg med samme budskab som en artikel eller en diskussion i Deadline, ja, så var det et irrationelt spild af mine kræfter. Der er en klog mand, en britisk forfatter, David Hare, som har talt om forskellen på at lave journalistik, debat, og så skrive fiktion. Og han siger, at i journalistik og debat stiller man spørgsmål på læserens vegne. Man spørger til de ansvarlige, til beslutningstagerne, hvad har I egentlig gang i? Men i fiktion stiller man spørgsmål direkte til læseren. Man siger, hvad nu hvis det var dig? En roman er en invitation til at prøve at være helt andet menneske i nogle timer eller dage, være et andet sted i verden, måske en anden historisk epoke, måske være et helt andet køn, men i hvert fald være noget andet end dig selv og blive klogere af det på en eller anden måde. Og når man skriver en roman, det gjorde jeg i hvert fald, så træffer man en beslutning med det samme, nemlig at man vil forsvare alle sine figurer. Man vil give dem alt det bedste, man vil vise dem, ikke som afstumpet eller dumme eller onde. Nej, man vil forstå dem indenfra og få læseren til at forstå dem og følge dem. Og hvis en roman er en retssag, jamen så er det forfatteren, der er forsvarsadvokaten. Og så kan læseren gøre op med sig selv, om han eller hun vil være dommer eller anklager. Og jeg har lyst til at slutte min takketale
med en citat fra en forfatter, som jeg, og det er fuldstændig banalt, for det gør alle tænkende mennesker, ser umådelig meget op til, og det er Leo Tolstoj, som jo har skrevet meget om krig, tænk bare på krig og fred, og for nylig blev der på dansk genudgivet nogle af hans fortællinger fra Sebastopol, hvor nogle af de store slag i russisk historie stod belejret af russerne og sludder af franskmændene og englænderne, faldt Sebastopol til sidst. Og Tolstoj var der som forfatter, som vidne, og i nogle passager næsten også som journalist, når man læser fortællingerne. Og så slutter han en af sine fortællinger med overvejelser over, jamen, hvad er det egentlig, jeg har gjort ved at fortælle om krigen så tæt på, og vise mennesker i al deres kompleksitet og sammensathed. Og det vil jeg gerne læse for jer, som ligesom en del af min takketale her. Se, nu har jeg fortalt, hvad jeg havde på hjertet. Men jeg gribes af en tung tvivl. Muligt, jeg ikke burde have fortalt dette. Muligt, at alt, hvad jeg har draget frem, hører til de sørgelige sandheder, som ubevidst skjuler sig i enhver sjæl, og som ikke bør bringes frem for dagens lys, for ikke at gøre skade. Disse sandheder tåler måske ikke, at man rører ved dem. Hvor i denne skildring er det onde, man bør undgå? Hvor er det gode, man bør tilstræbe? Hvor er helten, og hvor er skurken i fortællingen? Der findes ingen. Alle personerne er mennesker grebet ud af livet med deres gode og slette sider. Og dog findes der en helt, som jeg elsker med hele min sjæls styrke, og som jeg har forsøgt at fremstille i hele den skønhed. Denne helt, som altid har været, er og vil vedblive at være skøn af sandheden. Tak for prisen.